Skal vi komme sammen? Sig nu ja eller nej, for helvede. Men ja. Folk for satan! Skal du have test din lille lort? Skal du bare det der af? Ja. Ned vasketøjskuren, mand. Nej, fuck nu. Er du Brøndby-fan? Det her, det skal på YouTube, så ydmygende det der må være. Hold da kæft. Pas nu på, at I ikke er hinanden. Har jeg aldrig hørt om dem der fik bundet tungerne sammen? Forfærdeligt. Du ligner jo lort. Den står stammer. Takker. Hej Jesper, hun elsker mig. Fuck ikke. Fuck jeg. Så er det ud at optage. Jeg går rundt. Hallo, jeg skal lige optage noget mere. Hold nu kæft. Skulle da ikke ud på mig, så lidt med. Nå. Jeg gik ud og stå.